mig eller mine venner eller deres venner, hvis de tilfældigvis også er mine venner, men folk sådan i al almindelighed, fy for satan. Fy for satan! Ja, men nu for eksempel forleden dag, der kom jeg forslået og med armen i bind en time for sent på kontoret. Hvorfor kommer de først nu, sagde chefen? Høfligt svarede jeg, fordi jeg er faldet ned fra 5. sal. Ved I så, hvad jeg sagde? Det kan sgu da ikke tage en time. Jeg kan ikke tage det. Jeg kan ikke tage det. Jeg hader folk, der går i for små sko. Ja. Ja. Jeg tænker på sådan nogen som bilister. Folk, der ringer på forkert nummer. Folk med hunde, fodgængere og små børn. De har trådt på mig hele mit liv. Når de andre biler overhaler, så ender jeg altid ude i rabatten. Hvis der er fartbegrænsning, så holder jeg den, mens de andre forsøger at komme forbi mig i de mest hasarderede overhalinger. Og når jeg endelig siger til mig selv, når de kan gøre det, så kan du sgu også. Hvem er det så, der overhaler en politibil? Gæt en gang, gæt en gang. Det er altid mig, bilisten råber idiot efter, hvis jeg har lavet en ganske ubetydelig fejlmanøvre. Og den ene lille gang, hvor jeg spagfærdigt tillod mig at sige idiot til en bilist, der var han ude af bilen, havde stukket næven gennem forhuden og løftet mig i kraven op under taget, inden der var gået et halvt sekund. Og deroppefra skulle jeg så svare på, om der ellers var noget. Det var der selvfølgelig ikke. Hvis jeg søvndrukken tager telefonen om 2:30 om natten om handelsrejsen i Galanterivar fra Aarhus, spørg om det er Kakadu Bar, og om han kan komme til at tale med Esther, så bliver han meget fornærmet, når jeg siger, det er forkert nummer. Selvom jeg må indrømme, min stemme ligner Esters. Hundeejere i min kommune har en tendens til at holde kongres uden for min havelov. Hvilket vil sige, at når jeg om morgenen glider i en høm, så spørger de små børn i S-toget højlydt deres mødre, mens de peger på mig, om hvorfor den mand lugter af puha. Nu kan det være nok. Nu har jeg endelig fundet mig selv. Nu har jeg nemlig hver anden morgen en æske fyldt chokolade med i S-toget. Og den byder jeg så rundt af til de små modbydelige børn. Og så glæder jeg mig til næste morgen. For inden i hvert enkelt stykke fyldt chokolade, har jeg anbragt en Dr. Brandrets dobbeltvirkende. Ifølge brugsanvisningen skulle pillen virke effektivt ca. 24 timer efter. Og næste morgen, så er det rigtig nok mig, der sidder og siger puha. Se her, så er der bilisterne. Hver søndag, så er jeg ham, der ligger forrest i min gamle rystende muggebik, når folk skal hjem fra sommerhuset. Det er mig, der aldrig kører mere end maksimum 35. Og jeg sørger altid for at ligge godt ud mod midten af kørebanen. Man skal jo passe på, at der ikke er en eller anden i kortegen, der bryder ud og smutter forbi. Det gælder om at gøre den så lang som muligt. På bakker med fuldt optrukne linjer, der går jeg ned i første gear. Så jeg kan holde den på en 10-15 stykker. Men jeg kan næsten ikke sige det, altså. På rigtig gode søndage, der vil der altid være et eller andet ustyrligt skvallerhoved, der kaster sig over et modgående kørebane og forsøger at overhale hele striben. Så sætter jeg bare farten op. Og så følger alle de andre efter. Og så kan han ikke komme ind igen. Og så kommer dagens klub. Pludselig hugger jeg bremserne i. Og slipper dem igen. Og mand, den lyd bagved. Bang, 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 bang. Kostligt altså, simpelthen kostligt. Se her. Hvis nu
telefonen skulle ringe midt om natten, så har jeg følgende fremgangsmåde. Er det en, skal vi sige, kvinde, der ringer hjem til sin forlovede for at bede om tilgivelse? Så siger jeg bare, nej, det kan der ikke være tale om, og slår op med hende. Er det en beruset mand, der ringer hjem til konen og fortæller, at han har fået overarbejde? Så siger jeg bare, jamen de kan da roligt blive væk hele natten. Jeg er her jo, og jeg tror som godt, jeg kan en gang til. Men se, skulle det lykkes mig at finde ud af modpartens telefonnummer, så træder plan X i kraft. Næste dags aften ved spisetid, så kalder jeg nummeret og siger, goddag, må jeg tale med lille Ejner? Jeg får da som regel videre, der er ikke nogen, der hedder lille Ejner på det nummer. 10 minutter efter kalder jeg igen og siger, goddag, må jeg tale med lille Ejner? Jeg får nu som regel igen at vide, at der er ikke nogen, der hedder lille Ejner på det nummer. 5 minutter efter ringer jeg igen og siger, goddag, må jeg tale med lille Ejner? Jeg får nu ret bestemt at vide, at jeg nok har fået galt nummer. Når klokken er blevet 12, er modtageren som regel ret ophidset. Det kan man vist roligt sige, egentlig. Kulminationen indtræffer dog først ved cirka 2:30 tiden om natten, når jeg ringer og siger, goddag, det er lille Ejner, har der været noget? Så, jeg må nu ærligt talt indrømme, at nu har jeg det faktisk meget, meget bedre. Det er jo sandt. Hundene. Ja, det er ikke særlig originalt. Jeg går ganske enkelt ud og bider dem.